Se nu lige vores lille pige, der sidder herovre. Hun sidder der og rækker fingeren. Jo, jo! Hvad så, handelsskolen? Velkommen til min verden, til min klipperhule. Ja, jeg har lige påført mig min egen lille klippekåbe. Fordi her, der sidder jeg jo og laver alt det, som I almindelige mennesker ser derhjemme i jeres lille klub-tv. Jeg arbejder sammen med tonsvis af kendte mennesker, når jeg altid sidder og laver det her. Fedt, og jeg bare... fedt, fedt. Hey, Nikolaj! Skal vi lige få arbejdet færdigt her? Ja, det har jeg gjort, som du sagde. Jeg skal lige sidde lidt, bare lige... Har du ondt i maven? Ja, helt. Jamen, det er, altså, det er over nu. Jeg har været ude og tømme den, ikke? Men det er bare sådan... Kan du tælle lidt lavere? Ja. Du tæller meget højt. Ja, undskyld. Ja, det kan jeg godt. Super. Det kan jeg godt. Godt. Hvad har du gjort? Altså, det, jeg synes, det er rigtig godt. Ikke? Der er sådan en mur her. Ja. Af kendis. En kendismur, hvor sådan, at det, du siger, det stopper her. Så jeg kan kun se din mund bevæge sig. Jeg vil gerne se, hvad der er på skærmen. Ja. Jeg behøver ikke at se din mund bevæge sig. Nej, det bare virker, at man laver noget til Sønderborg Handelsskole omkring, hvordan er det ligesom at komme fra Sønderborg og så til... Så det... Ja, så play. Men der er ikke nogen, der vælger hende. Så er det godt, jeg er. Så! Vi klipper simpelthen for sent. Det er en langsom stil. Du må se mig optræde, det har alle. Ja. Alle har set mig optræde. Selvfølgelig har alle set mig optræde. Det går stærkt. Det er tysk. Ja. Ikke også? Jo. Det er tysk, det du sidder og taler. Ja, og ved du hvad tysk er? Det er et sprog, som man ikke kunne i folkeskolen, fordi man ikke gad at være med i tysktimerne. Er du syg i dag? Nej. Siden tøjet? Jamen, du er rødt vist lidt en lille smule op. Du ved, jeg kom ind, for satan. Du ved, jeg kommer ind. Ja, ja, men jeg... Altså... Jo, jeg vil bede dig om en speciel tjeneste. Ja, selvfølgelig. Alt, ja. Nicolaj. Ja. Det er ude på toilettet, det er galt. Hvis du kunne ordne det... Ikke så meget kun, som at det er et ledende spørgsmål. Altså lige fikse toilettet. Ja. Ja, og hvis du nu spørger, så er det selvfølgelig dig, der har... Ja, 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 selvfølgelig, selvfølgelig. Mudrer altså, det til, som man siger. Ja, ja, altså ja. Det gør det ja, ja. Bare med det samme. Ja, det er super. Det er super. Okay, godt. Ja. Godt. Tak, Nicolaj. Millionbøf i gryden, som man siger. Hej, hej. Ja, super. For Sønderborg til det her.